Europa er et subkontinent, der er begrænset af vand mod nord, vest og syd. Men hvor går grænsen mod øst? I 1500-tallet gjorde religionskrigene det muligt at tale om en samlet kristenhed, som man havde gjort det i middelalderen. Derfor begyndte man at bruge betegnelsen Europa i stedet for. Efter 2. verdenskrig var de europæiske lande for svage til at stå alene hver for sig. USA's Marshallhjælp fra 1948 skulle forhindre, at kommunismen bredte sig i Europa. Dollarhjælpen var dog betinget af, at man oprettede den fælles organisation OEEC til fordeling af midlerne. Herefter fulgte Kul- og Stålunionen i 1951, og i 1957 indgik 6 lande traktaten om de europæiske fællesskaber. Dermed var en samling af de europæiske lande på vej. Europa er bundet sammen af vores fælles euro, valuta, som flere og flere lande i Europa får. Og det er Danmark så ikke helt med på endnu, men vi er ved at blive det. Noget af det, der skiller Europa ad, er blandt andet vores klimatopmøde i 2009, hvor vi ikke kunne komme til enighed grundet interesser, som vi ikke var enige om. Her ser vi så en container, og den skal symbolisere den frie marked i Europa og den frie handel og den frie grænser. Og det er sådan, at grænserne er blevet mere frie end de der før. Og det er derfor svært at sige, hvorfor grænserne i Europa, altså der er ikke nogen grænser som sådan mere. Det er også det, den her skal symbolisere, at alle de østlige lande er ved at blive en del af Europa.